Spillet handler om en dreng, der hedder Louis, som har mistet sin far under mystiske omstændigheder. Og hans mor er syg. Hun er ved at blive dement, så hun er svært ved at huske ting. Og det er jo igen det her med, at hendes virkelighed bliver lidt sjov og mærkelig. Louis finder ud af, at hans far har eksperimenteret med noget ny AI-teknologi, som gør, at man kan spille et spil. Bogen hedder jo Spillet, som er meget, meget virkeligt. Og det prøver Louis med to af sine venner, Oscar og Sara, og så begynder virkeligheden at blive mærkelig. Og der bliver stillet spørgsmålstegn ved, hvad er virkeligt. Myter fra mørket. Har du nogensinde tænkt på, hvordan mørket lyder? Hvis mørket kunne tale, hvad vil det så fortælle dig? Nogle historier træder aldrig frem i lyset. Andre forsøges tide ihjel, mens andre igen ikke må deles for din egen skyld. Enkelte gange sker det alligevel, at en historie slipper ud og slår rødder i dit sind. Myter fra mørket er gemte og glemte fortællinger fra den verden, som du ellers syntes, du kendte så godt.